Jeg er lidt forsinket, så skulle vi altså være med her fra Algarve Cup nu. Vi havde lidt problemer med signalet nede fra Portugal af, men nu kom vi i gang, og som vi kan se her, så står det stadig 0-0. Jeg er faktisk ikke helt klar på, om tiden nu er afstemt med billederne, men i hvert fald er vi der i gang, og det er også i de hvide trøjer Danmark på bolden her, med en god mulighed i hjørnespark til Danmark efter bare 2 minutter. En lille tumultstart, men den skal vi nok prøve at redde hjem. Svava her, der skal slå bolden. Starter på venstre bak i dag, måske jeg lige kort kan gennemgå holdet efter det her hjørnespark, men Svava i hvert fald på venstre bak og danner firebakkæde med Sevike, Ballisager og Sartrie på højre bakken. På midten har vi Emma Snerle, Sanne Troelsgaard, Nicoline Sørensen, og lad os lige følge det her hjørnespark. Det kunne faktisk godt have gået hen og blevet en meget pæn mulighed. Rikke Marie Madsen på venstrekanten, og så Pernille Harder og Stine Larsen, altså helt på top. Det er de startende 11 i dag. Katina Abel starter naturligvis på kassen. Og Norge, ja, de kommer altså også med et ret stærkt mandskab i dag. Stiller med flere af deres store profiler. Der er ikke Hækkerberg med, men Caroline Graham Hansen, Reitsen, Engen og Mjelde, altså alle sammen med fra start for det norske mandskab i dag, og det er ganske solide folk, som de kan byde ind med i dag. Så det er altså 2 ret stærke mandskaber. Det bliver utrolig interessant naturligvis at følge den her kamp, som er vel den første for det danske kvindelandshold i lang tid, hvor vi kan forvente en del modstand. Vi har haft nogle relativt, må man sige, lette modstandere indtil videre i EM-kvalifikationen. Det har vi gjort godt. Vi har faktisk gjort rent bord naturligvis, og også med masser af clean sheets. Men altså for første gang i en længere periode, vel faktisk siden foråret 2019, at vi står for et hold med stor kvalitet, ligesom vi selv er. Og det er det jo generelt ved Algarve Cup, altså mange mandskaber fra top 10 i verden. Og igen skal jeg altså lige beklage, at vi kom lidt skævt ind i det. Men nu skulle det hele køre. En god mulighed. Stine Larsen, hun har Pernille Harder. Når Stine Larsen er inde foran, Harder her med bolden, anfører naturligvis. Og så en aflevering, der bliver en anelse for spids. Ryger ned til den norske keeper, Cecilie Fiskerstrand. Norsk mulighed. Abel kommer ud og får sendt den fint ud til Svava. Florerer på venstre bakken her. Det er jo et dansk mandskab, kan jeg godt sige til at starte med. Der er ramt en smule af afbuddet. Nadia Nadim er ikke med i truppen her. Hun er hjemme med en skade, og så både de 2 italiensdanskere, Janni Arndt og Sofie Junge, er altså heller ikke med. Junge ikke med på grund af den her coronavirus, som sværmer i området omkring Torino, hvor hendes klub Juventus jo har hjemme. Og det er sådan set ikke, fordi Sofie Junge selv har coronavirus, men turneringsledelsen omkring Algarve Cup, de frabeder altså, at man tager folk med fra nogle af de mere ramte områder. Så derfor så er Sofie Junge altså heller ikke at finde i truppen. Og så en enkelt spiller mere, som faktisk er i truppen, men er på tribunen i dag, det er Simone Bøje. Jeg havde ellers set frem til, at hun kunne få et comeback, men hun har simpelthen været så uheldig at brække næsen i sin seneste kamp for Bayern München, og derfor er hun på tribunen i dag, men hun skulle være klar til kampen på lørdag mod enten Tyskland eller Sverige her. God norsk mulighed afslutning fra dem, men Sartre kommer imellem. Får den lige i langsom her. Hjørnespark.
Rikke Marie Madsen her. Overfor Maria Torisdottir, Chelsea-spiller til daglig. Slået over i bagrummet. Katrine Abel, hun kommer på mellemhånd, og det er da i aller sidste øjeblik, at bolden den bliver clearet. God kontramulighed her til gengæld. Harder stukket afsted. Alene over for 3 norske spillere, men hun har altså fart i støvlerne. Pernille Harder, det skal blive til en dansk afslutning, og det bliver også til en dansk scoring, så vi får en 1-0. Pernille Harder, fremragende af den danske anfører. Hun stikker simpelthen fra sine norske modstandere med bolden på fødderne, og så er det bare kurs direkte mod mål. Ja, high five ud for Lars Søndergaard, og vi er altså foran med 1-0. God stikning, der udnytter vi altså en af de norske standardsituationer til virkelig og få sat en kontra i gang, og prøv at se, de kan bare ikke hente hende. Hun er så dygtig med bolden på fødderne, har så meget fart i stængerne, og også en fin klinisk afslutning over i det lange hjørne ned langs stolpen. Jeg tror lige, hun får hænderne på derinde, Fiskerstrand, men det er altså ikke nok. Der er fart nok i afslutningen til, at vi bringer os foran her. Dejlig start på Algarve Cup 2020. Lad os bare håbe, at det bliver udtrykket for os resten af turneringen her. 2 kampe mere er der altså som sagt i vente, men fantastisk åbning på opgøret her. Pernille Harder 1-0 til Danmark. Det synes jeg, det er rigtig, rigtig godt at se. Især også de her omstillinger. Vi ved bare, hvor vigtigt de er i moderne fodbold. Altså man skal være hurtig, man skal være direkte. Man skal være klog, når man har bolden, men man skal så sandlighed også være skarp og effektiv, når man bryder den. Og så handler det altså om fart. Og jeg tror lige præcis noget af det her, som Lars Søndergaard også gerne vil. Jamen, det er farten. Det er det, han gerne vil bringe ind i det her hold. Fordi det er det, der indimellem kan være med til at afgøre kampene. Og her ser vi i hvert fald et godt eksempel på det. God afslutning. Så ser vi Guro Reiten for første gang, og nogle af de kvaliteter, som hun har. De har jo altså virkelig nogle spillere i top verdensklasse. Nordmændene selvfølgelig lidt surt for dem, at de ikke har været med, men har altså andre, blandt andet hende her, Reiten, meget dygtig spiller. Normalt, ja, så begår hun sig i Chelsea, har også spillet snart en god 50 kampe for det norske mandskab. Men den, man vel nok skal lægge mest mærke til på det norske mandskab, det er altså spilleren med nummer 10, Caroline Graham Hansen. Normalt begår hun sig i Barcelona, og hun har været uhyggelig i den norske EM-kvalifikation indtil videre. Ligger både i top med assist og mål, når man kigger hen over alle grupperne. Så det er en spiller, vi skal holde rigtig godt øje med. Men nu får vi faktisk noget information om, at hun muligvis slet ikke er at finde på banen. Hun er blevet skadet i opvarmningen, tror jeg. Jeg synes ikke, jeg kan se en derinde i hvert fald. Det ser ud som om, at det er spilleren med nummer 15 i stedet for Amalie Eikeland, der er gået ind. Det er altså virkelig et tab, må man bare sige, for det norske mandskab. Hvis hun ikke er med, Caroline Graham Hansen, vi kan lige prøve at få det bekræftet udefra, men jeg synes altså, det ser sådan ud, når jeg kigger ned over banen. Igen over med et hjørnespark. Det er ufarligt, Katrine Abel har styr på den. De kommer i et virkelig højt pres. Spiller os i første omgang godt ud af det, så bliver det en anelse snævert, synes jeg nok. Svava, hun har fart i stængerne godt af Svava her. Erobrer bolden, og så er der altså kun én vej. Indtil hun i hvert fald træder på den og bringer lidt mere ro ind i spillet. Sevike. Og ikke Marie Madsen var det, der lagde af der. Ja, nu er vi fint. Styr på spillet. God boldomgang. Jeg synes faktisk, vi startede rigtig, rigtig fornuftigt. Især det her angreb er super godt udført. Stine Larsen
Og så er der frispark. Det kan godt blive farligt. Hun skal bare ind i feltet nu. Til gengæld Stine Larsen. Hun har altså masser af fysik. Spilleren, som er kommet tilbage fra en skade. Det gjorde hun i efteråret 19. Kom hun retur efter at have sprunget korsbåndet. Og der var så ikke noget. Okay, det synes jeg godt nok lignede frispark, men den tager vi næste gang. Men Stine Larsen, det er i hvert fald dejligt at se hende. Retur virker mere og mere, som om hendes rolle er fast defineret på landsholdet. Nu før har der jo været sådan flere episoder, hvor hun er blevet brugt både i angrebet, men også i forsvaret. Der er Lars Søndergaard altså over det seneste stykke tid sværet meget til, at hun skulle spille i angrebet, og det gør hun også. I dag så kommer udligningen til gengæld her mens vi sidder og vender Stine Larsen, og hendes hovedspil, så er der altså en anden norsk spiller, som bruger sit hoved. Det er Elise Thorsnes, der bringer balance i regnskabet. 1-1. En af de mere rutinerede spillere for det her norske mandskab. Søger godt med ind i feltet. Nej, det er et selvmål, det der. Er det ikke det? Jeg tror faktisk, måske det er Stine Ballisager, der hætter den ind. Nå. Lidt svært at se. Men i hvert fald facit det samme. 1-1. Scored by player number 7, marcou a jogadora número 7, Elise Tolsnes. Det er jo ellers en super god dansk start, synes jeg. Nu fik vi også lige vist med bolden på fødderne, at det mestrede vi altså også. Tog os godt ud af det norske pres, men fik så fat i os alligevel og fik udlignet. Dansk frispark her, højt på bolden. Ballisager. Silke. Svega. Der søger langt ned i banen. Hun spiller jo helt op på toppen i dag. Også noget som Lars Søndergaard, den danske landstræner, har vekslet en smule imellem, så kommer hun lidt ned og ligge på den centrale midt her. Farligt. Over i bagrummet Svava. Hun har Pernille Harder med. Så bliver det lidt til ingenting. Ud over baglinjen. Sofie Svava, som ellers har haft en rigtig, rigtig fin sæson. Men om ikke andet i hvert fald en spændende start, masser af chancer og altså også mål i begge ender. Så det tegner det til at blive en ganske underholdende kamp, den her. Det er jo sådan, der skal findes en vinder af opgøret. Det betyder, at hvis nu kampen skulle gå hen og ende med uafgjort, så går man direkte i straffesparkskonkurrence. Det er fordi, at formatet i Algarve Cup i år har ændret sig, således at man jo førhen spillede i et gruppespil, og dernæst en form for finale. Men, eller placeringskamp, alt efter hvor man endte hen i gruppen. Men i år, ja, der er det altså et format, som er mere knockout-agtigt, bortset fra, at man altså ikke kan ryge ud. Det er sådan, at går vi videre, ja, så møder vi, eller vinder vi her, så møder vi vinderen af kampen fra Tyskland. Sverige, taber vi, ja, så møder vi så taberen derfra, og så videre, og så videre. Derfor ved vi ikke helt præcis, hvornår vi skal spille de resterende kampe. Vi ved blot, at kamp 2 det er på lørdag. Og den sidste kamp, det bliver enten den 10. eller 11. marts. Vi kan håbe på den 11., fordi så betyder det, at vi har vundet samtlige kampe og skal spille finale i Algarve Cup. Lad os lige få overstået det her opgør først. Norsk frispark sender den rigtig godt ind i boksen. Der skal hun jo lægge den på tværs. Det er jo en kæmpe mulighed, hvis der ikke er offside der. Og der er der også en meter offside til gengæld. Men nu begribeligt, at hun ikke
hætter bolden på tværs i øvrigt. En hvid bold. Skidt opspil. Ja, vi får så lidt heldigt træffende en norsk spiller på hånden. Eller armen. I hvert fald nok til et frispark, vurderer dagens dommer. Harder. Han har søgt lidt længere ned i banen nu her, synes jeg. Virker som om, at Lars Søndergaard måske undersøger muligheden for at få lidt mere spil, lidt mere boldkontrol. Og det var der også brug for. Det er skidt at se, vi kan give en norsk omstilling. 5 mod 4 er de faktisk, men godt kommet ned af årets danske spiller, tror jeg det var. Netop kåret af fansene, Sanne Troelsgaard, som ligger inde centralt i dag ved siden af Emma Snerle, årets talent. Så det er i hvert fald en solid midterakse, vi har det her. Det kan bolden godt af. Stine Larsen, meget stærk fysik, hun har. Faktisk kun blevet stærkere, efter hun er blevet skadet al den tid, efter hun har været skadet. Al den tid, hun har brugt i styrkerummet. Det har betalt sig. Hun er blevet endnu mere hakket, end hun var i forvejen. Her Pernille Harder, måske med muligheden, trækker godt ind til venstrepoten, men kan lige akkurat ikke få sendt en ordentlig afslutning afsted. Hun mister nærmest lige et skridt. Den bliver lidt for lang i sidste berøring, og så bliver hun altså bragt ud af balance. En norsk forsvarsspiller, der går op og støder lidt på kroppen af hende. Gør hun ikke helt kan få sendt en ordentlig afsted. Det der ser farligt ud. Katrine Abel, hun er godt ude af målet. De ligger et højt pres. Nordmændene vil gerne stress, når vi har bolden. Og så skal vi altså passe på med de satsede afleveringer. Lad os hellere enten sparke den langt eller vende den en gang mere i bagkæden. Det er meget dyrt, hvis vi mister den der med 4-5 norske spillere klar til at slå en kontra, mens vi har kun 4 spillere bag bolden. Troelsgaard. Sevike ud til Svava. Vi har 4 med i boksen. Så skal hun slå den måske og prøve at spille sig igennem, i stedet for ind til Emma Snerle. Og igen en mulighed for nordmændene til at køre en kontra, men jeg synes, vores returløb er rigtig fint her for lukket de muligheder, der skulle være. Ja, som skrevet står her, altså hvis der er nogen, der først lige er kommet ind i kampen. Nu 1-1. En underholdende første del af første halvleg. Chancer i begge ender og et mål til hvert mandskab. Jeg synes faktisk også ganske god fodbold. Vi har altså ikke nok folk med frem til at køre omstilling. Eller har vi? Hun prøver at slå en dyb bold til Pernille Harder. Hun er også lige ved at kunne overløbe Maren Mjelte. Den efterhånden, det er måske tarveligt at sige aldrende forsvarsspillere, men en spiller i begyndelsen af 30'erne. Det sætter i hvert fald mig selv i et dårligt lys. Men en af de mere rutinerede på det norske mandskab. Sanne Troelsgaard med en afslutning. Hun kan det der udefra. Det har vi altså set nogle gange før. Både for liga og landshold, skulle jeg til at sige. Et ben, der kan finde vej til målet, det har hun, Sanne Troelsgaard. Hun har også en karriere, som beror på en tid som angriber, men er rykket lidt længere tilbage på banen, i og med at hun også er blevet
lidt ældre. Men de der afslutninger, de sidder der saft og kraft. Den her desværre overplaceret med 1 meters penge. Men vigtigt, at vi kommer op og får troet det norske mål, også med afslutninger udefra. Igen dansk landshold, der kan bygge op. Pernille Harder. Den er på overlæggeren, den der. Kæmpe mulighed. Og egentlig også fin afslutning. Der skulle vi have været foran 2-1. Muligheden for at fordoble sin målhøst, Pernille Harder. Men lykkes altså ikke, i stedet for et norsk hold, der kan slå kontra. Se, vi kan afbryde. Prøv lige at se en fin aflevering, og så kommer hun altså til bolden. Pernille Harder. Højreskøjten op på overlæggeren. Ja, det er ikke så meget at sige til det. Det er egentlig okay. Vores danske anfører her med nummer 10. Hun bliver så vigtig i den EM-kvalifikation, der ligger og venter. Vi er jo godt i gang med den, og godt, det kan man bare understrege. Vi har vundet alle vores kampe, og der er ikke blevet scoret et eneste mål mod os endnu i kvalen. Nu venter et par opgør på udebane her i april måned, og så når kalenderen igen siger juni, og sommervarmen rykker ind over Viborg, ja, så rykker det danske kvindelandshold altså også tilbage til Domkirkebyen. Her har vi en kamp mod Israel. Det er den 4. juni, og i april, ja, der ved jeg, der åbner billetsalget. Jeg kan ikke finde mange bedre måder selvfølgelig at skyde sommeren ind på i Viborg. En kamp med det danske kvindelandshold. Man kan få billetter helt ned til 50 kroner, mener jeg, der. Så jeg ved, at de glæder sig til at komme hjem og spille på dansk grund igen. Og forhåbentlig også er der mange af jer fans derude, som vil være med til at støtte dem, når de kommer tilbage til Viborg. En ting er kampen mod Israel, men så er der så sandelig også det, vi forventer bliver en gruppefinale den 22. september imod Italien. Vi har jo 2 opgør i streg mod Italien. Et i juni måned, og så altså den her afgørende kamp 22. september i Viborg, som kan betyde, om Danmark kvalificerer sig til EM 2021. Her skal vi jo ned og forsvare vores meget fine sølvmedalje fra 2017. Så ja, de har brug for støtten, og jeg tror også, de får den, hvis jeg kender fansene derude ret. Rigtig, rigtig godt fremme med Pernille Harder her. Kan ikke til afslutning. Et frispark. Lang norsk bold. Se, hun kan ikke følge med her, så må hun altså ikke begå et straffespark. Den er lige på grænsen, den der hjørnespark. Puha. Det synes jeg faktisk, vi skal være glade for, at hun lige får givet slip på rejden til sidst, fordi det er en ret stor mulighed. Se her den lange bold
ind bagved Svava, ind bagved bakken, og så er der altså løbduel mellem Reiten og Sevike. Den vinder hun ikke. Der er masser af fart i støvlerne på Norges nummer 16 der. Hun har berøring, ja. Så vi skal være glade for, at hun ikke smider sig, Reiten, men hun faktisk opsøger muligheden for at komme til afslutning. Hjørnespark her til Norge. Nicoline Sørensen, kåret til den bedste spiller i den danske kvindeliga. I øvrigt er hun Brøndby-spilleren. Så der har altså været prisregn over de her 11 danske kvinder i forbindelse med kåringerne fra de danske fans her i afslutningen af februar måned. Her ser vi lige situationen igen. Okay, den er på kant, men det er jo fint nok, nu hun søger afslutninger, der ikke bliver fløjtet straffespark her. Vores frispark til gengæld. Vi kan se, vi kan. Der var indblandet i situationen før med Reiten. Ja, for hurtigt frispark, men jeg synes der også, hun bliver skubbet i ryggen, gør hun ikke det? Sanne Troelsgaard, men okay. Hun snubler simpelthen bare. Sanne Troelsgaard på vejen over til bolden. Ingrid Engen, Pernille Harders holdkammerat fra Wolfsburg, der lige får en fod i vejen for Troelsgaard. Godt norsk spil. Svava, den skal hun ekspedere væk, den der, i stedet for en god mulighed. Rikke Marie Madsen, hun kan ikke komme ned til den, og så en afslutning måske udefra. Ja, den er heldigvis tager den en dansk fod på vejen. Og så er det norske hjørnespark. De presser os altså lige nu, vores skandinaviske venner. Stine Larsen med tilbage for at hjælpe til. Den bliver kort slået. Snærle vinder et dansk indkast. Og nu er du inde på vores sociale medier, enten på Facebook eller Twitter, og følge den her kamp. Så vil jeg bare opfordre dig til, når du alligevel er der, og stik siden et like. Her kommer til at være masser, her er i forvejen, masser af indhold med de danske stærke kvinder frem mod EM-kvalifikationskampene i april og juni måned, og selvfølgelig har du også muligheden for at følge de resterende kampe på Algarve Cup via vores sociale medier. Så stik os et like, og så får du indhold om Danmarks allerbedste fodboldkvinder fremover. Lad os bare se noget af det allerbedste her, tak. Stine Larsen. Så Nicoline Sørensen med. Trækket bliver en smule langt. Måske det kommer frem til Rikke Marie Madsen. Alligevel offside. Vågen forsvar her, Sevike.
så spiller vi den altså ud, i stedet for at losse bolden frem. Nordmændene fanger os igen. Det der er en dårlig boldbevaring. Og Ballisager sætter den til indkast. Stine Ballisager, som har været en af Lars Søndergaards foretrukne i det centrale forsvar, bliver rigtig spændende at se selvfølgelig, når Simone Bøje er tilbage. Hvordan Lars Søndergaard finder plads til, eller vurderer, at Simone Bøje skal indgå i holdet. Hun kan jo også spille forskellige positioner. Simone Bøje, der mest har gjort det i det centrale forsvar for Danmark, men kan altså også godt spille central midt. Det har hun gjort før. Hun kan også spille tremandsforsvar. Og så er der jo simpelthen også muligheden, at Ballisager og Rikke Sevige her har gjort det så godt, at Lars Søndergaard vurderer, at det er de to, der skal spille. Det får vi måske om ikke et svar på, så i hvert fald en indikation af, når Simone Bøje er tilbage. Hun sidder på tribunen i dag, grundet en brækket tud, simpelthen. Og er tilbage igen, når vi på lørdag møder Sverige eller Tyskland. Det er i hvert fald det, meldingen går på. Jeg kan se, hun har fået fremstillet en maske. Det kan man jo også se her på vores sociale medier, at hun har fået fremstillet en maske, som gør, at hun burde kunne spille med den her brækkede næse. Så vi satser på, at hun får nogle minutter i benene. Det bliver et comeback for hende. I øvrigt har været ude med en skade i lang tid, Simone Bøje. Nu er hun endelig tilbage, og det er dejligt. Men det bliver spændende at se, om der er plads til hende blandt de 11 startende, når vi rammer nogle gældende kampe i april måned. Så er der selvfølgelig også flere andre spillere, man ligesom skal tage med i overvejelserne. Der er blandt andet en Janni Arndt, som jo heller ikke er at finde i truppen her. Og det er fordi, at hun måtte melde fra kort inden turneringen her var udtaget, Janni Arndt. Hjørnespark til Danmark. Det er en god bold, den der svæver ind omkring den norske keeper, men igen et frispark. Ja, altså, dem kan man jo fløjte hver gang. Jeg ved ikke helt, hvad det er, vi kan gøre, som der vurderes til at være strafbart her. En norsk mulighed. Indkast bliver det. Højbold ind i feltet. Svava mand mod mand, så får hun opbakning. Rikke Marie Madsen bliver snydt. Ja, kommer til afslutningen, men på ingen måde farligt for Katrine Abel i målet. Katrine Abel, som jo er en spiller, der har måttet vente noget tid på sådan for alvor at få en bærende rolle på det danske kvindelandshold. Hun er lidt klein i det af en målmand at være, men hun kompenserer altså godt for det med sine reflekser og ikke mindst også sin gode måde at placere sig på inden mellem stængerne. Man har jo først for alvor begyndt at spille gældende kampe her i 2019. Nu bliver vi nødt til at følge den her situation. Det er en stor mulighed til Sævik. Rikke Sevige, hvor det godt kommet tilbage, kommer lige ind og får skubbet til Sævik her. Rigtig godt forsvarsspil af Danmarks nummer 4. Jeg tror faktisk, det bliver et målspark i sidste ende. Helt perfekt. Prøv at se, der er det jo en kæmpe mulighed. Abel kommer godt ud og får dækket målet af også naturligvis. Ja, en lille hånd i ryggen, men den får du altså aldrig nogensinde straffespark på. Så skal du tage skuespiller. Timer i hvert fald. Her er en skadet dansker i græsset. Kan ikke helt se, hvem det er. Det ser ud som om Frederikke Thørsen bliver kaldt til bænken. Så det kunne godt være Nicoline Sørensen måske, der lå skadet der.
for lidt vand hernede. Dejlig temperatur. Folk i t-shirt, det kan vi kun misunde. Os, der ikke sidder på stadion. Så bliver det Nanna Christiansen, der skal ind. Kan det være Emma Snerle, så der lå og slået sig, så bliver det i hvert fald 1-1 udskiftningen. Her får vi lige scoringen til 1-0 til jer, der kan klippe den. Pernille Harder en kontrabold ned fra Sofie Svagberg. Og så udligningen efterfølgende måske, at vi nu lige kan afkode, hvem det er, der sætter. Ja, det er altså et selvmål af Stine Ballisager. Hun bliver dog hårdt presset i situationen. Rikke Marie Madsen var det som end, der har slået sig. Så ikke, hvad der skete. Hvem kommer så ind i stedet for? Det får vi forhåbentlig et svar på lige om lidt, mens Stine Larsen og Sofie Svagberg lige har tid til at koordinere. Jeg har altså ikke set, hvem der er kommet ind endnu. Det bliver en kant for en kant, altså Frederikke Thøresen, der skal på banen. Nej, det bliver Nanna Christiansen, kan jeg se, der står dernede. Ja, hvor Norge får en mulighed. Reiten igen. Hun har været et godt aktiv offensivt for det norske mandskab indtil videre. Det her det er en kæmpe mulighed. Savik sparker, men lige ind i kroppen på Ballisager og norsk hjørnesparker. Lad os så få den danske udskiftning effektiveret, imens vi ser replayen her. Denmark, substituição para Dinamarca, player out number 17, jogador nummer 17. Hun har ikke været helt skarp, synes jeg. Karina Sevik, og det skal vi være glade for. Nanna Christiansen på banen, og hun skal vel ind og ligge centralt, eller hvad? Snerle får godt fat i bolden. Det er bittert det her. Så har vi altså en spiller, der bider i græsset igen denne gang. Det er så Trige. Hun har slået sig i hvert fald. Det er helt tydeligt. Om for pokker der. Det er godt, vi har mange udskiftninger. Vi er jo ikke begrænset af 3, som man normalt er. 6 udskiftninger, man må foretage. Men det er ikke den bedste måde lige at starte en optagsturnering på. En opstartsturnering, hvad man skal kalde det. Altså 10-11 dage i Algarve med skader. Det er lidt... det er lidt øv. Lad os håbe, Trige, hun kommer på benene igen, men jeg synes ikke, det ser godt ud. Jeg kan simpelthen ikke se, hvad det er, der får hun bolden lige i snotten, det tror jeg. Og bliver sådan lidt groggy af det måske. Så skal man heller ikke tage nogen chancer. Men lad os lige se, hvor slemt det egentlig er. Det ser ud som om, at hun er good to go. Det håber vi, Sara Trige, som jo også har været lidt ind og ud af holdet i de første kampe af EM-kvalifikationen. Startede et par kampe på højre bak, og så er hun røget ud, når Troelsgaard er blevet flyttet ned på højre bakken som regel, for at gøre plads til Pernille Harder eller Nadia Nadim på midten. Og så har Stine Larsen været med i front, når de ikke har spillet dannet par op foran Harder og Nadim. Så Trige, hun er altså lidt sådan har i hvert fald været det lidt en spiller, som også har måttet tage sin spilletid, når der har været taktisk fundament til det, hvis man kan sige det sådan, har været lidt afhængig af, tror jeg, hvordan man gerne har ville stille op på midten. Om man skulle have Harder eller Nadim dernede og ligge, og så skubbe Troelsgaard længere tilbage i banen. Men Troelsgaard med en bold ud
imod Svava. Hun har fart i stængerne, Danmarks nummer 23, men hun kommer altså ikke hurtigt nok til den der. Igen Troelsgaard, den falder fra hende, den der ærgerligt. Og en 1 mod 1 ser vi igennem. Og for Torsnes. Trækker ind i banen. Brug på spillet, Norge. Fordeler det fint. Kommer i overlappet, og så har de 2-3 mand. Ej, hun er helt fri save igen foran, men hun kan ikke ramme målet i dag. Hold da op en mulighed. Enten var det ikke særlig godt udført, eller også var det en virkelig dårlig beslutning om at hætte på tværs her. En kæmpe chance. Der er jo ikke... Der var kun Katrine Abel at passere. Og de har altså fået lidt for meget. Lidt for mange chancer. Spillet sig til lidt for mange chancer i deres højre side, Norge, vores venstre. Også herovre fra indlægget, der førte til det udlignende mål, kom fra. Ej, det var en god. Det var altså godt lavet, det må man også bare sige. Jeg synes, der er noget kamp om bolden. Der ser vi kan altså hårdt løbe ind i vores danske midtstopper. Hun har spillet godt, den norske Guro Reiten. Det må man bare sige. Og så er det nordmændenes tur til at få en spiller til tælling. Torsnes er lige må ned. Jeg tror se, det kan være okay. Skal vi ikke have medical team ind mere, tak, i første halvleg? Det behøves vi altså ikke. Torsnes op igen. Også godt at se, at hun kan fortsætte, måske i hvert fald. Hun har i hvert fald ikke taget alvorlig skade, det er jo altid godt. Hvor tiden til første halvleg lige så stille er ved at rende ud, og man ikke vi får et par skift i pausen. Ikke så meget på grund af præstationen måske, men fordi de skal jo spare spillerne her til 3 dage med kamp i løbet af kort tid. Det er jo nærmest ligesom en slutrunde, et slutrundeformat, altså i hvert fald, hvor man spiller 3 kampe på lidt over en uge. Minimum additional time, 2 minutes. Tempo additional minimum 2 minutter. Så man kunne godt forestille sig, at Lars Søndergaard han vil benytte sig af nogle udskiftninger i pausen, eller i hvert fald relativt hurtigt efter. Så vi har været fint med, at Norge har vel lidt overvægt i spillet stadigvæk, trods alt, og vel også i chancer, men vi har så sandelig haft vores muligheder, også blandt andet Pernille Harders afslutning på tværribben. Nok 2 minutter til, kan vi se. Og altid spændende at læse selvfølgelig de kommentarer, der kommer ind på Facebook. Kan se her, at der er en Gitte E. Nielsen, der blandt andet skriver, at der skal snakkes forsvar i pausen. Jo, det har hun måske nok ret i. I hvert fald synes jeg, de er kommet lige lovligt meget igennem over i vores venstre side. Men Svava er selvfølgelig også en dygtig offensiv spiller, som løber meget med frem. Her kan vi også se hende igen, ikke? Svava helt op omkring det norske felt, og så er det altså returløb. Det er hårdt. Frem og tilbage. Men jeg synes også især taget betragtning af, at vi jo i en lang periode ikke har mødt hold fra verdenstoppen. Simpelthen på grund af det kampprogram, som ligger for EM-kvalifikationen, men altså det har været meget nationer fra lavere rangerende nationer, hvor vi har skulle have bolden hele tiden og op og stå mod 11 mand, der stod solidt plantet i eget felt.
jamen så her så møder vi en modstander, der vil spille fodbold, og det skal man altså lige finde ud af. Og det synes jeg faktisk, vi har fundet rigtig fint ud af. Jeg synes også, vi er gode på bolden, når vi har den. Vi vil godt have nogle sekvenser, der var lidt længere, hvor vi spiller godt. Og det synes jeg også, vi har egentlig de første kvarter 20 minutter, synes jeg, vi har flere situationer, hvor vi tager bolden godt til og spiller den godt rundt. Men mangler det måske lidt i afslutningen her af den her første halvleg, som jeg tror, vi får blæst af her. Når Svava, hun lige får kastet bolden i hvert fald. Svava, som jo var ophavsmand til 1-0-målet med sin aflevering til Pernille Harder. Og så går vi altså til pause. Ja, fine første 45 minutter. Nu hviler jeg lige stemmen lidt, og så lader vi selvfølgelig bare streamet stå her, så I kan se, hvornår at, de kommer tilbage på banen igen, de danske kvinder her. Pernille Harder fører an, og det gjorde hun også i målscoringen, Sanne Troelskov. Og resten, så må vi se, hvem der er retur, når vi bliver op for anden halvleg her om et kort stykke tid. Men hæng på her, vi lader streamen køre, og så er vi tilbage igen, når anden halvleg begynder.
es pecado, solamente quiero morir a tu lado y hacerte sentir todo lo que te hacía. Porque aquel día nunca olvidaría, me dijiste que volvía, pero yo me lo creí sin saber que tú sabías, pero te volví a tener. La vida es una ironía, todo lo que te hacía. Porque aquel día nunca olvidaría, me dijiste que volvía, pero yo me lo creí sin saber que tú sabías, pero te volví a tener. La vida es una ironía, que te quiera como yo. Nadie que te quiera como yo. Déjame que te cambie la suerte. Es imposible que te bese como yo. Nadie que te bese como yo. Para mí es imposible perderte. Y así nada más me enamoré. Esa carita que no tiene nadie, bailando aquí en el medio de la calle. Y así nada más me enamoró. Quisiera que esta noche no se acabe. Es imposible que te quiera como yo. Hey, bailalo, bailalo. Oh, sí. Ozuna. Oh, no. Oh, no. Baby, quisiera que esta noche no se acabe. Es imposible que te quiera como yo. Thank you all for your... Tú me tienes loco, loco contigo. Yo trato y trato, pero baby no te olvido. Tú me tienes loco, loco contigo. Yo trato y trato, pero baby aquí yo sigo. Mami, tú eres una champion, ram, pam, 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 con un booty fuera de lugar, una cintura chiquita, manda la cancha, tú estás fuera lo normal, tú lo bates como la vela de abuela, hay muchas mujeres pero tú ganas por tela, enseñando mucho y todo por fuera, tu diseñado no quiso gastar en la tela, oh mamá, tú eres la fama, estás conmigo y te va mañana, todo lo mueves, todo me sana, eres mi antídoto cuando tengo ganas, oh mamá, tú eres la fama. Ja, så er vi altså så småt ved at være klar til de sidste 45 minutter af den første kamp her på Algarve Cup-opgøret imellem Danmark og Norge. En kamp, som der står 1-1. Pernille Harder bragte os foran 1-0 inden et selvmål af Stine Ballisager. Gjort vi lige nu altså sidder på et kryds, men den skal jo afgøres i dag i kampen. Så bliver den uafgjort, jamen så skal vi spille straffesparkskonkurrence. Og det er fordi Algarve Cup-formatet har ændret det smule, som jeg også var inde på i første halvleg. Jeg kan se, der kommer mange beskeder på, eller mange kommentarer hedder det på Facebook. Bliv ved med at komme med dem. Jeg vil også gerne så vidt muligt svare på et par spørgsmål, hvis jeg kan i hvert fald. Helst omkring kvindelandsholdet. Hvor vi ser dem løbe i gang. Smil på læberne hos både Stine Larsen og Pernille Harder. Det kan man godt forstå. De spiller en dejlig atmosfære dernede. Plus det er rigtig godt vejr. Så ja, 1-0 kan man sige til dem kontra os, der må sidde hjemme i stuerne og følge opgøret her. Klar til anden halvleg. Nanna Christiansen kom jo på banen i afslutningen af første halvleg, der Rikke Maria Madsen desværre altså måtte gå ud med en skade. Jeg tror simpelthen hun... jeg ved ikke lige, hvad det var, men hun var i hvert fald ud med ispose på nakken og det hele, så måske hun har fået et slag eller noget. Stine Larsen med bolden på fødderne, klar til at give den op. Og det får vi så gjort der. Jeg skal nok prøve at se, om jeg kan opdatere på eventuelle udskiftninger. Hvis der skulle være nogen. Jeg synes lige umiddelbart ikke, det ser ud som om, at han har foretaget noget fra bænken af. Lars Søndergaard, Emma Snerle der, nej, så det er altså de samme 11, der begynder anden halvleg, som der sluttede første. Synes jeg lige umiddelbart, det ser ud som om i hvert fald.
En spørger, hvornår er næste kamp i Algarve Cup, og det er det på lørdag. Vi ved ikke tidspunktet endnu, det afhænger lidt af resultatet her. Så det kan blive alt fra klokken 14, mener jeg, til frem til klokken 21, at vi skal spille der. Men lige så snart, at vi ved det, så skal vi nok gøre opmærksom på det. Og så er det altså også her på Facebook eller på Twitter, hvis du ser den der, at du kan følge den. Stor chance. Stine Larsen. Pernille Harder, der er plads. Stor mulighed. Hun suger chancer til sig, Pernille Harder. Det er fantastisk, altså. Der er nogen, der kan det her med at stå det rigtige sted på det rigtige tidspunkt. Det er hun god til, altså. Hun får mange muligheder. Og hun så også oven i det er en fremragende fodboldspiller og kan skabe tingene selv indimellem. Ja, eller ikke indimellem, meget ofte faktisk. Det er jo bare et ekstra plus, og også derfor hun er så vigtig for det danske landshold her. En stor mulighed, men også fint norsk forsvarsspil. Store Maria Tordisdottir, der kommer på kroppen af Pernille Harder og lige får gjort afslutningen en anelse sværere. Igen, dansk mulighed her. En helt kikser fra Tordisdottir lige ved at give Pernille Harder chancen. God start på anden halvleg. Og så skal vi selvfølgelig lige være opmærksom defensivt. Ballisager. Ja, hun skal bare gå på der. Godt Ballisager. Se, vi kan bakke op. Vi skal altså også lige huske her på, synes jeg, at det her norske kvindelandshold, det er ligesom vores eget, er en rigtig stærk støbning. Og derfor er det en meget, meget svær kamp. Hvis man skulle lave en direkte sammenligning med herrerne, så er det norske kvindelandshold altså noget længere op i verdenstoppen, end de norske herrer er. Så det er et godt mandskab, vi står for i dag. Også selvom de mangler et par af deres allerbedste spillere, Hegerberg og Caroline Graham Hansen er selvfølgelig heller ikke med i dag. Hun fik en skade i optakten. Norges nummer 10, Barcelona-spilleren, som har været helt fantastisk i EM-kvalifikationen indtil videre. Derfor er de lidt hæmmet, kan man sige, på de forreste pladser. Stine Larsen, godt pres her. Ja, men desværre deflekter bolden. Altså ikke lige så hun kan få fat i den. Sørensen begår frispark. God nok. Den danske spiller med det store løbepensum og den gode målnæse også. Du kan gå ind på DBU's YouTube-kanal og se en profil af netop Nicoline Sørensen og hendes evner som skarpretter. Der er også meget andet indhold fra kvindelandsholdet på DBU's YouTube-kanal. Blandt andet kan du se et interview med Stine Larsen om hendes comeback. Ligesom vi håber at få lidt et comeback i den her kamp. Vi var jo foran, og så var der altså nordmændene, der fik udlignet. Men vi har været bedst i begyndelsen af anden halvleg, synes jeg.
Har der et højt pres. Ja, det kan vi altså også, det der. For spillet sig ud af det dog. I første omgang Norge. Så kommer hun igen, Pernille Harder. Man må tage hatten af, ikke? Der er mange facetter af spillet, hvor hun er ganske solid. Vores anfører. Og også mere end det. Dansk indkast. Svava. Ja, måske skal forsøge sig med indlægget, men der er heller ikke så mange med ind i boksen. Kun Harder og Nicoline Sørensen i det norske felt. Christiansen forsøger at finde Harder. Det lykkes ikke helt her. Det ser heller ikke ud, som om der har været så mange skift på det norske mandskab. I hvert fald ikke lige, når jeg kaster blikket ned over dem. Jeg tror, der er flot et frispark, desværre er. Sand Troelsgaard slår ud med armene. Frustreret. Hun er også en, man slår sig på, Troelsgaard. Hendes fysik er ganske uovertruffen. Trige hårdt presset. Troelsgaard, vi spiller os godt ud der. Får hun et frispark? Nej, det gør hun ikke. Norsk indkast. Rikke Nygaard ellers der lige betaler lidt tilbage, synes jeg. Ja, præcis. Troelsgaard, den er svær for Harder. Hvem har scoret for Danmark? Er der en, der spørger? Det Pernille Harder, der har bragt Danmark på 1-0. Det gjorde hun meget tydeligt i opgøret. Og inden vi altså selv desværre kommer ud i et selvmål. Harder på tværs her. Ballisager sender bolden op mod feltet igen. Ærgerligt, hun ikke lige får tåen på. Emma Snerle, så har der været en god mulighed til Svava i stedet for. Norsk kontra. Har masser af plads. Torsnes på venstre kanten har 2 spillere med inden foran. Mand mod mand over for Ballisager, trækker godt ind i banen, så skal hun afslutte, og det gør hun også, men fremragende redning derinde til Katrine Abel. Kommer helt ud til stolpen på den. Der ser vi altså hendes gode placeringsevne. Ballisager 1 mod 1 over for Torsnes, trækker ind i banen, svinger højreskøjten, bliver selvfølgelig lidt presset. I det Sartrie kommer retur. Godt målmandsspil. Katrine Abel. Det betyder jo i 2015, man måtte gå 4 år fra sin debut, til hun skulle spille sin første betydningsfulde kamp i sommeren 2019, 29. august, mener jeg det var, at hun stod mellem stængerne for første gang for Danmark i en kamp om point, så at sige en kvalifikationskamp, Katrine Abel. Og det gjorde hun godt, og det har hun faktisk gjort godt lige siden, kan man sige. Hun har ikke lukket det eneste mål ind i en betydningsfuld kamp, så
den præstation, må man sige, har været mere end godkendt for Katrine Abel hen over efteråret, sommeren 2019. Rikke Nygaard, gul kort får hun. Harder vender rundt. Kan hun finde nogen ude på højre kant? Han kommer ikke hele vejen ud til Nicoline Sørensen. Trie med frem. 1-2 med Sørensen. Måske vender tilbage i banen. Tager Troelsgaard med. Ja, et godt dansk spil her. Harder kan gå på kassen, men hun prøver at finde Svava i stedet for at blive brudt af en norsk fod. Svava samler op, og vi bevarer angrebet. God bold, den kan godt blive farlig, den der, men fint kommet ud også af Cecilie Fiskerstrand. Det er norsk klingende navn i øvrigt, spilleren, der normalt gør sig i Brighton Hove Albions. Baliser fint retur af hende og må give et norsk indkast. Den der til gengæld en aflevering, der ikke var i nærheden af at have en modtager. Hun har ellers spillet en kanongod første halvleg, Reiten her. Måske være Norges bedste, synes jeg i hvert fald. Dygtigt offensivt. Svava. Der bliver en tand for lang. Stine Larsen. Der er så meget at jagte. Hun er også ihærdig til det. Stine Larsen, der er ikke en bold, hun ikke opsøger. Ikke meget primadonna i Danmarks nummer 12. Hun er altså en fighter. Og har der nu. Det her er en rigtig god mulighed. Har Snerle med, så skal hun have den med Snerle. Får den der. Spark på kassen. Nej. Stor chance til med Snerle. Torisdottir kommer lige ned og får brudt. Muligheden igen for at komme på 2-1. Jeg synes, vi virkelig sætter et godt aftryk på den her anden halvleg indtil videre. Vi har været det bedste mandskab på banen. Skabt de fleste chancer, godt presset op. Nanna Christiansen aggressivt. Hele tiden skubber fremad. Den der er ikke farlig for alvor. Trie er alene over ved bagstolpen. Så får vi måske en udskiftning her. Det gør vi. Det er, ja, der skal faktisk skiftes både på norsk og på dansk side. 4 norske spillere, der skal på banen, ser det ud som om. Det er altså ikke sådan, at man er begrænset til, at man kun må lave 3 skift, som man jo må i en normal kvalifikationskamp. Her må du skifte op til 6 gange. Men jeg mener faktisk, der er indført nogle regler om, at man i anden halvleg kun gør 3 stop for skift. Det er altså derfor, man ser så mange spillere blive skiftet ud på samme tid. Altså, så man ikke hele tiden får afbrudt spillet, fordi at der skal skiftes en ny og en ny og en ny spiller ind. Ja, så gør man det af 1 omgang, og det er også derfor, vi nu ser 3
danske skift formentlig i samme sekvens, som at nordmændene skiftede 4 spillere. Pernille Harder kigger ud mod bænken. Det var Stine Larsen, og i stedet for hende kommer Amalie Testrup på banen, og så kan vi se, at Frederikke Thøgersen også skal ind, og den sidste, der stod dernede, tror jeg var Caroline Møller fra Fortuna Hjørring. Jo, Pernille Harder også ud. Thøgersen ind i stedet for hende. Og så er Caroline Møller, sidste kvinde, der står klar til at komme ind, og det bliver altså i stedet for vores nummer 2, Emma Snerle. Så en Fortuna-spiller for en Fortuna-spiller. Spændende nok. Ser ud som om vi altså skifter 2 op i front, så medmindre der bliver rykket rundt, så Nicoline Sørensen eller Troelsgaard kan også spille på toppen. Ja, Anna Christiansen kan faktisk også. Men det tror jeg altså ikke kommer til at ske her. En skidt afviklet indkast kan give norsk chance. Det vil være ærgerligt, det er sådan en dum fejl jo. Men frispark, 2 hænder i ryggen, var der på Rikke Sevicke der. Der må jeg give dommeren fuldstændig ret. Det var et tydeligt frispark, som hun får begået der. Norges nummer 11. Netop kommet på banen, Lisa Marie Utland. Ja, det ser ud som om vi har sat simpelthen har lavet 1-til-1 udskiftninger, og det betyder, at Caroline Møller går over på venstre kant, og på toppen spiller altså Amalie Testrup. Ikke så overraskende, hun er en decideret angriber, Amalie Testrup. Og ved siden af hende Frederikke Thøgersen, som også indimellem har ageret, faktisk ofte jo, har ageret på kanten for Danmark. Men hun har fart, og Testrup hun har målnæse. Det er jo en meget god kombi. Der har Frederikke Thøgersen haft lidt svært ved at finde målet for det danske landshold i hvert fald. Hun er med til at skabe en del, men selv har hun vist kun lavet en enkelt, mener jeg det er. I 49 kampe, ja. Testrup ikke spillet så forfærdeligt mange A-landskampe, faktisk kun blevet til 2, så det her er hendes tredje. Og en mulighed for hende også naturligvis, at Nadia Nadim, som flere jo også spørger til, ikke er med. Hun er skadet om at blive hjemme i Paris, og derfor altså slet ikke med ved turneringen, så hun kommer ikke i spil på noget tidspunkt. Men det giver os altså muligheden for at se et par nye navne, blandt andet Amalie Testrup, som altså til dagligt gør sig i AS Roma i Italien. Kan huske hende fra, da hun var i B93 HIK Skjold, mener jeg, det hed sammenslutningen der, som ganske ung. Der var hun også et stort talent. Hun flyttede så vist til USA eller noget og spillede. Foran nordmændene. Og det giver et frispark. Kan lige prikke den rundt om Ballisager, tror jeg det var, der gik op. Rækken. Der får frisparket af det Trige. Der ligger og har slået sig igen. Den her gang ser det altså ikke så godt ud, synes jeg ikke. Det er anden gang, hun er nede og bide alvorligt i græsset. Nej. Det ser ikke godt ud, det der, fordi det var ikke noget med ansigtet eller et eller andet i den stil. Det var altså knæ eller ankel eller sådan noget. Synes jeg godt, det kunne se ud som om her. Det er slut. Forhåbentlig er det ikke for alvorligt med Sara Trige.
Og hun er heldigvis oppe allerede igen. Men må fra banen. Det betyder vel, at vi får en spiller at se, som der også er en, der spørger til. Sabine Grumpe spørger, hvad med Teresa Eslund? Tidligere Teresa Nielsen. Ja, må ikke det er hende, der kommer ind nu så på højre bakken i stedet for Sara Trie. Det er i hvert fald en mulighed. Hun er udtaget til truppen. Jo, hun står der, Teresa Nielsen. Det er lang tid siden, at vi har set hende trække en trøje over hovedet. Hun har så sandelig prøvet det før, må man sige. Altså 131 landskampe har hun spillet højre bakken fra Brøndby. Så hun ved, hvad det handler om. Ja, forsøg på mål går direkte i muren. Den der forbi og dansk målspark. Substitution for Denmark, so to be some, but Dinamarca player out to number 20, sai jogador número 20, Sara Trie, player in number 8, entra jogador número 8, Så fik vi hen på banen. Teresa Eslund går selvfølgelig direkte ind på højre bakken. Afslutningen lige i handskerne på Katrine Abel. Mulighed for norsk angreb. Det er godt forudseende af Rikke Sevike. Så skal hun finde en afleveringsmulighed. Den var ude ved Nicoline Sørensen, men kommer altså ikke helt frem til hende. Balisager. Hæftig pres, hun ligger i det her udland. Det er en løbetur, hun får. God motion, vil jeg sige, hvis hun skal ligge alene deroppe og jagte bolden. Vi spiller os fornuftigt ud af det, så bliver det sådan en lang bold til sidst. Testrup i pres med Tørsen. Den der jagter hun. Frederik Tørsen, hun har fart i støvlerne, men altså ikke så meget, at hun kunne nå frem til bolden før Fiskerstrand. Norsk frispark, begået af Nicoline Sørensen. Christine Minde er det. Endnu en Wolfsburg-spiller. Sevik skal bolde hen. Sevik bryder. Det her kan godt blive farligt til gengæld igen. Får vi clearet. Testrup jagter.
gået lidt i stå igen opgøret, synes jeg. Efter vi havde en rigtig god begyndelse på anden halvleg med et par chancer, så har vi lidt svært ved at spille os frem nu, men det er også klart, at i og med, der bliver skiftet mange spillere på kort tid, jamen, så er det jo et halvt hold, at man lige skal ind og spille ind, så der kan altså godt gå lidt tid, og det samme gælder jo øvrigt for Norge, så derfor også typisk, at det bliver en lille smule mere uskønt mod afslutningen af sådan nogle her kampe her. Caroline Møller og frispark, synes jeg, og så får hun også lige en ostemad med i købet her. Norges nummer 2, Ingrid Wold. Ja, okay, altså. Jeg synes nu ikke, det så sådan voldsomt bevidst ud. Hun havde handsken på, men lad os se, jeg kan tage fejl. Ja, den er god nok. Gul kort. Så er der malerservice på banen der. Nanna Christiansen og Svava er det vel, der står klar til at lægge lederet indover. Og vi har et par stærke folk med fremme. Caroline Møller, hun følger altså også godt i luftrummet. Den der slået efter Trolsgaard. 100 kampe har hun rundet. Nanna Christiansen, som vi lige så spark, det frispark her for ikke så længe siden. Det her er hendes kamp nummer 102, mener jeg faktisk. Spiller som er, ja, altså en hybrid nærmest på en eller anden måde. Man kan bruge hende mange steder. Og tidligere har hun måske ligget lidt længere fremme i banen. Hun rykker lidt længere tilbage og skal være mere sådan tage noget pres væk i selve det, når man har bolden. Altså hun kan spille dygtig i boldomgangen. Og det er også en måde at forsvare sig lidt på og tage i kuglen og føre den rundt. Theresa Eslund. Man skal lige vende sig til ikke at kalde hende Theresa Nielsen. Det har hun jo sørme heddet i lang tid, alt den tid hun har været med på det danske landshold. Før nu i hvert fald. Ja, altså, hvad er det, der bliver fløjtet for der? Det kan jeg godt forstå, at Nanna Christiansen er lidt utilfreds med. Jeg synes da ikke, der er noget. Meget, der foregår midt på banen i øjeblikket, og ikke så meget omkring de to felter. Caroline Møller, som jo blev skiftet ind her for ikke så lang tid siden for debut i dag. Også mulighed for debut til Katrine Larsen, reservekeeperen, spilleren for Djurgården. Og så Janni Thomsen har også stadig sin debut til gode, og sidst men ikke mindst en af de efterudtagede spillere også, nemlig Josefine Hasbo. Et ungt navn fra Brøndby med masser af ungdomslandskampe på CV'et. Det samme gælder i øvrigt Janni Thomsen, også masser af ungdomslandskampe på hendes CV. Og Caroline Møller for den sags skyld. Men Hasbo er også en spændende ung spiller. Nu ser det så ud som om, at det faktisk er Josefine Hasbo, der skal på banen. Står klar dernede med nummer 26 til sin debut. Det der kunne godt være en rigtig god stikning til Amalie Testrup, så kommer hun højt i presset igen efterfølgende. Og det kan give Norges mulighed, gør det ikke her. Sørensen op til Testrup. Thøgersen, kan hun tage den til sig? Det kan hun, og det er en god bold. Det er derfor Frederikke Thøgersen, Amalie Testrup. Hun har masser af plads, så får vi folk med i feltet.
Afleveringen ikke helt skarp nok. Nicoline Sørensen til gengæld ind til venstre poten. Nej. Jeg vil gerne have det over til højre benet. Der var altså en mulighed der. Glimrende lavet for Rikke Thøresen. Her ser vi lige igen låret på mig, så i dybden med Amalie Testrup. Rigtig, rigtig godt. Troelsgaard er det, tror jeg, der søger forreste stolpe derinde, men kan ikke komme til den. Ja, så var det Janni Thomsen og ikke Josefine Hasbo, der skulle på banen. Og det kommer hun i stedet for Nicoline Sørensen til sin debut. Janni Thomsen for det danske kvindelandshold til daglig. Spiller i VSK Aarhus. Den eneste spiller fra den klub i truppen her. Spændende at se, hvad hun kommer ind med. Ja, okay. Frisk nok af Testrup. Det kan give en chance. Det der Svava-spark på kassen. Ja, det gør hun. Nej. Lige favnen på Fiskerstrand. Gode takter lige nu, synes jeg. Det er en aflevering nærmest på zlatansk manér. Hun laver det her Amalie Testrup. Foden højt hævet, og så hælen. Men vi har helt sikkert vist i den her kamp, synes jeg, udover hvad der måtte være af forventelige fejl, når man spiller sin første kamp i mange måneder, at vi er med, og vi er der, hvor vi skal være. Det var det spørgsmålstegn, man kunne have i forlængelse af, at vi har mødt mange nationer med knap så høj kvalitet, må vi sige, i begyndelsen af EM-kvalifikationen, jo blandt andet Georgien. Smaskede vi, kan man vel godt være ærlig at sige, 14-0. Det er jo en sjældenhed, man ser det. Men i dag bliver vi matchet godt, og vi spiller mod en af verdens bedste hold også i Norge. Og der må vi bare sige, at vi er på niveau. Så det er meget, meget fornuftigt, synes jeg, egentlig at kunne konstatere det så tidligt inde i en forberedelse til EM-kvalifikationen afslutning, som jo ligger her i forår og efterår 2020. Svava ikke noget frispark, heller ikke i anden omgang, tror jeg. Og intet indkast, de holder bolden på banen. Intet vold. Troelsgaard fordeler. Therese Aslund. Og Thomsen med. Får den her, og så går hun i dybden Aslund og får... hun får ikke et indkast. Nå, det ser ellers sådan ud, synes jeg. Og husk, at du allerede nu skal sætte kryds i kalenderen til kvindelandsholdets næste 2 hjemmekampe. Det er den 4. juni mod Israel, og så er det altså også den formentlig altafgørende kamp mod Italien den 22. september. Billetsalget det åbnes i april måned, og du kan skaffe dig plads til de her opgør for helt ned til helt ned til 50 kroner. Så jeg vil sige, ingen grund til i hvert fald ikke at nyde en sommeraften med de danske kvinder i begyndelsen af juni, når vi møder Israel, og så selvfølgelig også opgøret mod Italien i september, som vel nærmest sælger sig selv. Det bliver et kæmpe brag kampen om at komme med til EM 2021, kan det meget vel blive. Og det er altså fra april måned. Så hold dig opdateret, giv et like på Facebook her, på Twitter, så får du mulighed for ikke blot at få masser af historier fra kvindelandsholdet, men også vil du få opmærksomhed på, hvornår billetsalget til de her meget afgørende kampe bliver sat i gang. Det er jo sådan, at opgørende, der ligger i april måned, de begge spilles på udebane. Vi skal blandt andet til Bosnien-Herzegovina og spille der. Og så mener jeg, at det må være Malta, som vi også skal smutte til. Norsk frispark, 10 minutter tilbage af det her opgør. Husk nu, I må ikke, for guds skyld, ikke slukke, når de 90 minutter er gået, hvis den står 1-1, fordi det er, som flere også gør opmærksom på i kommentarfeltet på Facebook, det er en træningskamp, venskabskamp, men vi skal have fundet en vinder, fordi det er sådan, at resultatet her er afgørende for, hvem vi skal spille mod på lørdag. Og det vil sige, at kampen
bliver afgjort efterfølgende på straffespark. Og Melek Yunis skriver, selvfølgelig kommer hele mit fodboldhold til kampene i Viborg. Fantastisk. Dejligt at høre. Den opfordring er givet videre. Vi ser i hvert fald frem til din og dit holds støtte, når vi betræder banen op i Viborg igen i juni og september. Og jeg ved, at alle kvinderne på holdet også sætter meget, meget pris på, at I dukker op. Mulighed for Thøgersen her til at løbe på den der. Desværre ikke. Ingrid Engen er det, som lige får prikket til den. Svava, der får 90 minutter i dag, ser det ud til. Det er godt norsk spil. Sævik, så bliver det 2-1 måske her. Ja, det gør det. Nej! Hun misser simpelthen bolden der. Hun rammer den ikke. Puha. Og Teresa Eslund, ja, klap på skulderen til dig for at blive ved her i en aktion, som egentlig synes tabt. Den der, ikke? Der er hun lidt væk. Og så kommer hun altså tilbage her og får lige akkurat generet udlandet så meget, der med noget, der ligner et meget, meget forkølet Svanestans der til sidst. Vil have et straffespark. Ja, det får hun så ikke. Men stor norsk mulighed. Katrine Abel har slået sig. Mindre godt, at det selvfølgelig at konstatere. Lad os se, om hun ikke lige kan bide det i sig her de sidste 7 minutter. Hvor Norge også skifter ud. Sønne Sofie Kenten Jensen, der kommer på banen her, tror jeg. Ja, det var det. Og udkig. Spilleren, som var med i stedet for Caroline Gram Hansen. Den er stor, den der. Man prøver lige at se det hop, hun laver til sidst der nede ved stolpen. Det er, vil jeg sige, nærmest legendariske dimensioner. Det er altså en forsinket film, der vil noget. Den er ufarlig. Frispark, synes jeg, til Trolskov, men vi får fordelen. Testrup jagter. Kan ikke gøre noget. Rutineret Maren Hjelte. Spiller sin 147. landskamp i dag for Norge. Og ja, hun er ikke at løbe om hjørner med. Meget, meget dygtig forsvarsspiller. Jeg kan forstå, at Trolskov, hun gerne vil have et frispark der. Det er altså virkelig gået i ryggen på hende. Hun har ikke en chance for at se den spiller, der bare kommer bragende med 120 her på så her. Bum. Altså, det er jo klokkeklart frispark. Viser så fordelsreglen, men vi har jo ikke nogen fordel af det der. Amalie Testrup har jo slet ikke bolden. Ja. Spørgsmål til Teresa Eslund er der også i hvert fald lidt forvirring, men som mange rigtig skriver i kommentarfeltet. Så er hun tilbage i dansk fodbold i Brøndby under Per Nielsens vinger.
Og her er vi i hvert fald i anden omgang glad for, at hun var med på Algarve Cup, fordi hun fik det generede udland så meget, at hun ikke lavede den stensikker scoring til 2-1, som det ellers havde været. Troelsgaard igen hun bliver virkelig presset derinde. Må hele tiden gå og modtage skub og små spark og så videre. Jeg ved ikke, om de prøver bevidst at frustrere hende en smule. Ja, hun bliver bare ved en jernkvinde. Godt lavet. Nanna Christiansen mister den desværre i anden omgang. Norsk mulighed. Sævik. Hun har altså ikke ramt meget i dag. Heller ikke her. Rammer hun målet. Hun er den store sønder på det norske mandskab. Hold op, hun har haft mange chancer altså. Og her brager hun den forbi. Lidt svært at se, hvor meget den egentlig har til stolpen, den der afslutning. Men Katrine Abel caller den i hvert fald. Svava, kan det blive farligt? Nej, desværre. Hun er nede og bide i græsset igen, Sanne Troelsgaard. Wow, hun skal hjem på massagebriksen bagefter, tror jeg, og har løsnet noget op i musklerne. Hun er en kæmpe arbejdshest, Sanne Troelsgaard. Det må man bare sige. Det får man altså med hende. Ligegyldigt hvor hun er henne på banen, men også inde centralt. Det er altså, der bliver ikke lagt fingre imellem. Det synes jeg egentlig generelt for mange af vores spillere inde centralt, og også Nima Snærle, hun kan godt klippe til den. En spiller, som ikke er med her, Karen Holmgaard, som vel netop også på Algarve Cup før har vist sit værd, og selvfølgelig også ud over det, men også en spiller, som spiller meget aggressivt inde centralt, og det er der brug for. Og Troelsgaard, hun er til gengæld. Ja, hun synes godt nok, hun fik en albue der. Men over at sige undskyld, var hun. Det er også, der er blevet gået godt til Troelsgaard, men i løbet af kampen her, så. Tiden bliver løbet ud her, et halvt minut tilbage. Offside, tror jeg, det må være. Minimum additional time for minutes, tempo addicional minimum 4 minutos. Og så render den ordinære spilletid ud. Norge på bolden. Lang bold over til venstre. Thomsen ikke helt på plads her. Men Katrine Abel kan roligt lave sin indgriben.
4 minutters tillægstid. Ja, okay, der er selvfølgelig også blevet skiftet ud. Kan det her give en mulighed? Thøgersen jagter den. Bruger sin hurtighed, sin acceleration. Den har hun meget af. Det her det er en god chance til gengæld. Janni Thomsen bryder igennem. Skal vi have et debutantmål? Janni Thomsen i sidenettet. Kæmpe chance. Det havde da været en perfekt måde at sætte 2 streger under sin debut på. Jeg er enig med jer, der i Facebook-kommentarerne skriver go to bed, Taj. Og der er ingen grund til at sige noget i hvert fald negativt om kvaliteten hos de her danske og også norske for den sags skyld kvindelandsholdsspillere. Hvis man er i tvivl om kvaliteterne, så kan man jo eksempelvis bare gå ind og se et mål, som Pernille Harder lavede for Danmark i Algarve Cup 2017, mener jeg det var. Hvis man stadig efter det mål synes, at teknikken ikke er helt i top, ja, så må man være i familie med Lionel Messi eller et eller andet. Fordi de har rigtig høj kvalitet, de her spillere. Svava. Så skal vi passe lidt på. 2 minutter tilbage. Hun er rimelig alene deroppe til gengæld. Sævik hjælper. Det kunne lige ligne, at hun skulle blive den uheldige held til sidst her, efter at have brændt en del store chancer. Lagt på tværs til en norsk scoring. 1,5 minut tilbage af kampen, og så er vi altså bagud 2-1. Det tog lige luften ud af ballonen, må nok sige. Jeg er ikke helt sikker på, hvad han var utilfreds med dernede, andet end de selvfølgelig scorede. Der er ikke offside i hvert fald. God bold, og så også en rigtig god afslutning med venstrebenet, må vi bare sige. Og Norge altså på 2-1 trækker det længste strå til sidst. Indskiftet Sønne Sofie Kjeld Jensen, der bringer nordmændene foran. Og det var jo, det kunne lige så godt have været også, synes jeg. Janni Thomsen, stor mulighed kort for inden. Her bryder hun i øvrigt bolden igen. Dansk indkast. Ved at være sidste chance. Eslund. Hun går ind i den med liv og sjæl. Godt lavet Sævik, må vi bare også sige til gengæld. Ballisager bryder. Testrup. Så løber det ud i sandet, og det samme gør tiden. I hvert fald sandet i timeglasset, der render ud. Og en god og underholdende kamp, synes jeg faktisk, vi fik her. Det første opgør ved Algarve Cup. Husk, vi spiller igen på lørdag. Modstanderen kender vi ikke endnu. Tidspunkten kender vi heller ikke endnu. Men du kan altså se kampen her på Facebook eller på Twitter, præcis hvor du har set den i dag. Så det er bare at følge med igen. Vi håber på en god præstation igen for de danske kvinder, som jeg egentlig synes, vi fik langt hen af vejen i dag. Desværre så rakte det ikke. Et sent norsk mål gjorde altså, at det er vores skandinaviske venner, i det her tilfælde måske fjender, som løber med sejren. Men der er mere fodbold i vente. 180 minutter tilbage ved Algarve Cup her. Det betyder også, at vi, som i hvert fald, hvis jeg lige har forstået det 100% rigtigt, spiller vores tredje og sidste kamp den 10. marts, det vil sige på tirsdag, at vi går til kamp 3. Så lørdag og tirsdag kan du følge det danske kvindelandshold på de samme kanaler her. Det bliver spændende at se, hvordan det kommer til at gå. Jeg siger tak for i dag, og håber, I har nyt at være med derude. Tak for de mange kommentarer i kommentarsporet. Altid godt med lidt debat undervejs. Og så ses vi til endnu mere fodbold her på Kvindelandsholdets sociale medier.